velkommen til Fantastisk Videopodcast, som i dag er mig alene, fordi mig der er decembersyg. Det lyder som om, at det havde noget med december at gøre, det havde det ikke så meget, men hun er forkølet. Så vi skal have lidt forskelligt. Der er både kommet lidt spil, der er kommet lidt bøger, der er kommet lidt tegneserier. Der er den her Salvatore Child of a Mad God, som er første bind i The Coven-serien. Den har været ude i hardback, men nu er den altså blevet tilgængelig i paperback til 100 kroner. Og det er, jo en serie, og så er der jo noget at komme i gang med der. Så er der også kommet ny Terry Goodkind, Siege of Stone, som er tredje bind i Sister of Darkness, The Nietzsche Chronicles, Volume 3. Så det er altså en fortløbende serie, så der skulle man nok regne med at have læst første og andet bind. Men nu er der altså tredje bind her til 290 kroner. Så er der kommet lidt Munchkin-varianter. Der er kommet Munchkin Marvel. Og ja, det er vel efterhånden ved at være self-explanatory, hvad Munchkin er. Men nu er der i hvert fald kommet en Marvel-variant. Og så er der også, og den koster 275. Og så er der kommet Rick and Morty-varianten, som koster 260. Så det er jo, hvis man går og savner nye universer at spille Munchkin i, så er der altså kommet nogle friske her. Og så Magic the Gathering tænker man jo på som et kortspil. Men nu er der kommet Magic the Gathering, Heroes of Dominaria, board game. Og det er altså, hvad der i hvert fald ser ud til at være et relativt traditionelt brætspil. Så det er altså, det er simpelthen det nye Magic er nu, at man skal spille et brætspil. Og man skal rejse rundt, der står her, det er jo et område, Dominaria, så man skal rejse rundt i The Ancient Lands of Dominaria, og så skal man collect mana og bygge ting og sådan noget. Så det er jo stadigvæk Magic, men denne gang er det altså på brættet, man spiller det. Så er det jo december, hvis man skulle være i tvivl, og selvom vi har den, jeg ved ikke hvad, vi har den 11. 12. et eller andet, så er der jo stadigvæk nogle dage tilbage til jul, så der kan man jo læse den her jul i det gamle Drisseri, det er svært at læse på hovedet, som er 24. Der er 24 dage i december, eller der er 31, men der er i hvert fald 24 i juleperioden, og derfor er der også 24 små fortællinger, eller det er jo en lang fortælling, men der er 24 bidder, så det er en julekalender, man eventuelt kan læse højt til 59 kroner. Så er der kommet Marilyn's Monsters af Tommy Redolfi, som er Marilyn Monroe-fortællinger, men ikke helt sådan, som man plejer at høre historierne om Marilyn Monroe. Fordi at her der er der altså lidt andre ting på spil, og den er tegnet ret fedt også. Så det er simpelthen en Marilyn Monroe-historie, men den har mere fokus på de mørke sider også af hendes liv, som jo var desværre på mange måder ret trist. Og den koster 270 kroner. Så er Hunt for Wolverine miniserierne altså begyndt at udkomme i samlede udgaver. Her har vi Adamantium Agenda, og vi har Claws of a Killer, og så er der kommet Weapon Lost, og Mystery in Madripoor. Og de ligger i 135 kroner, så hvis man har gået og tænkt, jeg venter lige på, at alle de her miniserier bliver samlet, så er det altså nu, at man kan kaste sig over dem. Noget andet, der er blevet samlet, det er Blackwood, som er en Evan Dorkin-historie, han er jo blandt andet den, der står bag Beasts of Burden, og han har også lavet Archie og Slam og sådan noget, eller nej, det er tegneren. Og det her, det er en gyser-historie, og det er der jo aldrig nok af i tegneserieformat, og Blackwood er faktisk en ret vellykket historie, som følger fire teenager, som alle sammen starter på et college, der hedder Blackwood, og det man læser der, det er det okulte, og det går selvfølgelig galt. Når man læser på et college, der fokuserer på det okulte, så er det jo selvfølgelig, så må alt gå galt. Så den er samlet her til 165 kroner. World's Greatest Superheroes af Alex Ross og Paul Dini har virkelig fået en lækker udgave her til 270 kroner, og det er jo selvfølgelig historien om Superman og Batman og Shazam og Wonder Woman og Justice League
Og så er det jo den eneste streg nærmest, der ser sådan her ud i tegneserier, må være Alex Ross. Så det er altså det rene guf til 270 kroner. Og det var faktisk, hvad der var her i denne decemberudgave. Ha' det godt.